Okay, første runde med Charleston. Og vi lavede en almindelig Charleston til at starte med, som var Rockstep Kick, Kick og Kickstep, Rockstep Kick, Kick og Kickstep. Vi havde snakket om, at det var vigtigt at få lidt bevægelse i det, så det var tilbage og frem. Rockstep Kick. Så lavede vi en variant, hvor vi lavede os til at kigge på spil. Kick, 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 og så lavede vi kick, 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 og så lavede vi den samme variant med ins and outs. Så lavede vi hvordan man kommer ind i den, når man er i Charleston. Så åbner man ligesom op på Rocksteady. Så spiser vi langsomt Rocksteady. Så får man et vinkel på fra hinanden og ind i hinanden. Og så kan man så gå rundt. Og for at komme tilbage i Charleston på min måde, stopper man simpelthen bare, og så går man tilbage på inderbenet. Man kan også gøre det, hvis man stopper yderbenet, sådan en kick. Så bliver det til kick the door. Det var det. Tak for det.